Hej YouTube, og i dag vil jeg vise nogle spots i Hijacket. Ja. Og så kommer jeg at vise til nogle steder, hvis I er bange for at dø, eller I er tæt på at få nuklear eller et eller andet merciless. Hvis det så kan I campe et sted, eller kan I vise. Ja, den første, den er lige her. Hvis I spiller Capture the Flag, for eksempel, så kan I komme herop og stå her, og så kan I tage den. Så kan I stå lige her, og den er jo lige der, ikke? Kan I bare lige stå lige her. Og den anden er, hvis I ved, der står nogen herinde, kan I bare lige kaste en EMP. Nej! Ja, men I kaster en EMP derind, så rører den herind. Eller en concussion. Den anden, det er lige her. Så kan I bare lige se her, og så hopper I, og så kan I se, om der er nogen. Den anden, den er hernede. Så hvis I, for eksempel, hvis I kommer herned, ikke, så kan I se den her, lige her. Der. Hvis du kaster en granat derop, ja, hvis du kaster en granat derop, så rører den herop. Lige her. Så rører den herop. Lige her. Så kommer den lige. Du kan også kaste en granat dernede. Så springer der. Og den anden, hvis du spawner på den der side, så kan I, hvis I kan nå det, så kan I løbe. Og så komme herover og stå. Så når der kommer nogen, så skal jeg bare bombe. Og så løber I herover. Og så sætter du det ned her. Og så når det bliver ved med at komme, så bare bum. Og så kan I, så kan I lægge det herop. Fordi så tror de, at du sidder der stadigvæk, og så. Og så er der en heroppe. Så hvis du går her og væk, og du dør, så kan du lige løbe og hoppe herover. Jeg ved ikke, hvad man gør. Man plejer at kunne stå der i hvert fald. Og så er der en her. Så træder på den her. Så hvis der er nogen, der står der, så kan du bare. Så skyder du. Og herover. Så står du bare lige her. Kigger du. Så skyder du ham. Hvis der står en. Og så kommer du bare her. Den anden side lige her. Derovre. Kigger du. Bum, så skyder du. Og lige her også. Ja, og hvis I spiller Capture the Flag, så kan I bare lige sætte jer her. Så gemmer jeg lige her. Så begynder den at capture. Og der er lige her. Jeg ved, der er rigtig mange, der står lige her og skyder. I kan komme bare lige her, så den her, den beskytter jer. I kan bare lige bum, eller reload. Og så begynder at skyde, og så kan I sætte en claymore eller noget. Og hvis I spiller hardpoint, så går I herop og sidder. Hvis den der hardpoint er herinde, så skal I bare lige herop og sidde. Bum, så går de rundt derinde og leder efter dig. Og hvis den, ja, og der var en herovre. Ja, hvis du kommer gående her, og der står en lige der, eller der står en og venter på dig lige der, så gør du bare sådan. Så, nej, derovre, helt dernede. Hvis der står en og venter på dig lige der, så kommer du herover, stille og roligt gående herude. Så bum, så dræber du lige her. Hvis du går stille og roligt ud her, så kan du dræbe ham, der står lige der og vil dræbe dig. Ja, det var alt det, jeg havde for i dag. Håber, I synes, videoen var god. Husk at like og husk at subscribe, hvis I vil se mere af mig.